Velkommen til Silden og Andens 40-års fødselsdag. Hvem er Silden? Vi har glædet os rigtig meget til at se jer i aften. Det har vi også. Det er du også. Simpelthen så dejligt at se jer alle sammen. Og det er meget, meget dejligt at stå med en drink i hånden, som er lavet af to utrolig dygtige piger herude, Katrine og Maja. Velkommen, Maja. Velkommen, Maja. De er lidt for stærke, kan vi godt afsløre. Men de er gode. Og Katrine og Maja står i baren, så det er bare at gå op og få fyldt i og sige, hvad man har lyst til. Her i starten har der kun lige stået et par enkelte forskellige slags, men der står på tavlen herover, hvad man ellers kan få. Der er lidt blå gajol og ice coffee og white russian og fadøl og lidt forskelligt. I skal ikke tørste. Og I skal heller ikke sulte. Lidt nu dog. Fordi at vi vil vel mene, at ved toilettiden er I ved at være halvsulten. Hvor vi serverer en gedin hotdog. Og det skal ikke betragtes som en skrub-hjem-mad. Det er en middelsnack, som vi kalder det, hvor man forventer, at I spiser lidt og fortsætter i stridsstrømmen fra baren. Lige præcis. Og lidt praktiske bemærkninger. Der er lidt glat derude, fordi det har regnet lidt i dag, hvilket jeg selvfølgelig ikke kan forstå. Det er lidt sent, at vi siger det. Men pas på. Rygning er selvfølgelig udenfor. Og så har vi et dansegulv herover, hvor vi har lige sørget for prikken over i. Yes! Og vi... Men det er jo bare en fest, og vi tager det helt afslappet, og mangler man noget, så siger man til, og vi skal bare hygge os. Vi har 50 kilo is, så der er... Vi har masser af is, Niklas. Ja. Afslappet ligesom du gør på arbejdet, ikke? Hvad siger du? Afslappet ligesom du gør på arbejdet. Fuldstændig afslappet. Så vi skal bare hygge os. Så Nej. Ja, det var lidt knotten. Men hør, vi har været helt afslappet i dag. Det tror vi gerne. Ja, Silje har været lidt mere, end jeg har. Men det er nok vores forskelligheder. Ja. Skal vi ikke bare skåle og sige Jo. Skål! Og tillykke! Tak. Og vi har sejlet her engang. Skal det også i aften? Badning er bedre, jeg er ansvar. Men velkommen. Ja, tak.